hedder Mark, og jeg underviser på Køge Musikskole. På Køge Musikskole, der kan du både gå til elgitar og til akustisk guitar. Til guitar, der skal vi lære at spille nogle nemme lejrebålsakkorder. Så skal vi lære at spille nogle rockakkorder. Også nogle jazzakkorder. Nogle af de ting, vi også skal lære her til guitar, det er at spille melodier eller riffs, som er små melodier, man hele tiden gentager. Og så skal vi selvfølgelig også lære at spille en super fed solo. Så er det selvfølgelig også dig, der er med til at vælge, hvad det er, du gerne vil lære at spille. Det kunne for eksempel være din yndlingssang, eller for eksempel fingerspillet.